Ja, jeg bliver altså nødt til at lave en del 5 nu for at se her. Nu arbejder gravkonen derinde. Og som man kan se, så er hele grunden her foran opgang 4A er fuldstændig molestreret med affald. Murbrokker, jern, alt muligt lort. Og så er det faktisk sådan, at man kan i nogle af vinduerne, man kan kigge op i vinduerne, der står vind, der står stadig planter, og så står der lamper i vinduerne, ligesom om at folk stadig er derinde, men det er de jo naturligvis ikke. Og så kigger de op, det har da været rigtig hæftigt. Det er der 6, nummer 6 lå, det er der branden er startet. Men jeg ser bare, hvordan der gravkonen lige skulle op. Og hjælpe dig over en dag. Så til gravko-freaks, så er der altså show nu. Enjoy it. Meget enjoy det her, det vil jeg godt undskylde. Ja, så skubber han lige til en ordentlig bunke, det holdt op. Og det ryger op, hvad er det holdt? Ja, det var støv og murbrokke støv, ikke? Er det bunker, der kom efter, man har... Det er alt det, de har skubbet ned i gården, når de rydder op, så skubber de det bare ned. Fordi der er ikke andet godt, det hele er jo kæres i forvejen. Så nu er de altså i gang med at rydde Grøndals pakkevej op. Wow, sindssygt.